Det kan være irriterende, men det kan som også være en belastning, hvis man ikke kan falde i søvn. Vi ved, at søvn den er rigtig vigtig for både vores trivsel, men i sidste ende også for vores helbred. Men hvad skal man gøre, når man ligger der og bare ikke kan falde i søvn? Der er en teknik, som er meget enkel og meget effektiv, og den går simpelthen ud på, at vi flytter vores fokus. Der sker det ofte, når vi ikke kan falde i søvn, at det handler om, at vi ligger og tænker på alle mulige ting. Det kan være nogle bekymringer, vi har, eller nogle planlægningstanker. Det kan være alle mulige ting, men i hvert fald ofte handler det om, at vi tænker på alt muligt i stedet for at sove. Og træningen her, den går jo simpelthen ud på, at man lærer sig selv at lægge mærke til, at jeg kan ikke falde i søvn, fordi jeg ligger og tænker. Og når man tager sig selv i det, så går træningen ud på, at man så i stedet for lægger mærke til, hvordan for eksempel maven går ud og ind, når man trækker vejret. Og det der med at flytte fokuset ned på vejrtrækningen i maven, det kan faktisk være nok til, at man hjælper hele ens system til at falde til ro. Og når man så ligger der og har måske nogle gange lagt mærke til, at nu er jeg igen tilbage i tankerne, og så vender fokus tilbage på åndedrættet i maven, at så hjælper vi vores system til at falde til ro. Og på et eller andet tidspunkt, så falder vi i søvn. Men du kan jo prøve det af næste gang, du ikke kan falde i søvn, og så se, om det kan lykkes dig at flytte fokuset fra at være i tankerne, til i stedet for at lægge mærke til åndedrættet i maven.